Hej alle jer på YouTube, hvor er det skønt at lave lidt tv, og den søde mand, der står bag kamera, han har lige filmet lidt, så I kan se, hvad der foregår her på Brønderslev Marked. Og jeg har så lige spillet deroppe, og nu er der jo så helt ryddet for mennesker. Og hvis du drejer kameraet her, så kan du se, når man laver musik, så går der også nogle arbejder. Det kaldes lydfolk. Og de er så ved at knokle med at rydde op nu, for det er jo sidste dag i dag. Så kan I have rigtig godt derude, og så siger vi til Brønderslev Marked næste år. Hej!